Mac-spilleren, og jeg vil vise dig noget Minecraft denne her gang. Dette her er en lidt intro, så jeg vil ikke rigtig vise dig noget Minecraft Let's Play det her, så jeg håber du overlever det. Dette er min første YouTube-video, i hvert fald med Minecraft og også med denne kanal, så lad os bruge et seed som Minecraft. Nå, jeg vil give dig lidt info omkring mig først. Jeg hedder Daniel, jeg er 14 år. Det er måske også derfor min stemme lyder lidt underligt i den her film, fordi min stemme er i overgang. Så det kan godt lyde ret underligt. Jeg kommer fra Danmark, hvilket dog vil sige, at jeg laver min videoer på dansk, som der ikke er ret mange, der gør faktisk, synes jeg. Jeg synes sagtens, vi kunne bruge nogle flere videoer på dansk, men det er nok bare mig. Ja. Denne her gang, det er som sagt bare en intro, så jeg går bare lidt rundt og så snakker. Jeg beklager, hvis jeg måske ikke snakker helt nok altid, men det er simpelthen fordi, at jeg er ret dårlig til at snakke normalt, og skal lige vende mig til det. Jeg vil selvfølgelig øve mig lidt på det igennem min video og sådan noget, så det skal da nok blive bedre på et tidspunkt. Nu må jeg hellere lige huske at sætte mit lydniveau lidt ned, for at vi ikke får det alt for højt, når det er under spilningen. Det vil nok ikke lyde ret godt for jer eller for mig heller. Jeg har som sagt ikke lavet Minecraft video før, så I må meget gerne kommentere på min video, både med ris og ros. Og jeg vil også blive rigtig glad for, hvis I vil subscribe på min video. Men det må I selvfølgelig helt selv bestemme. Der er jo også den, der hedder thumbs up, som jeg jo også rigtig gerne vil have, hvis det er, I kan lide videoen. Så jeg ved, hvad det er, I kan lide, og hvad I synes om min video, om jeg gør noget forkert. Hvis jeg gør noget forkert, hvis jeg gør noget rigtigt, jamen så endelig skriv en kommentar eller skriv en PM til mig inde på YouTube. Lige indtil videre, så kan I kun få fat på mig på YouTube. Hvis det er, at det går rigtig godt det her med video og sådan noget, jamen så vil jeg da gerne lave et eller andet til jer, så I også kan få fat på mig på en anden måde. Dog vil jeg ikke give jer min Skype eller min Messenger, da det er, at jeg gerne vil have noget privatliv også. Så det bliver nok noget Facebook eller et eller andet. Eller måske noget Teamspeak, hvis jeg kan få lavet det eller noget. Jeg ved det ikke helt endnu. Men det får vi se. Det er slet ikke sikkert, det her bliver til noget overhovedet, hvis det er, at der ikke er nogen, der gider se dem eller noget. Så ja, lad os ikke gå alt for langt ud i fremtiden planer det. Jeg beklager, at det lagger sådan lige nu, men mit optagprogram, som er Fraps, det kører en rimelig høj opløsning lige nu. Jeg har ikke rigtig fået det sat ned, så jeg håber, at det går. Jeg vil nok prøve at se, om jeg ikke kan få det lavet til mine andre videoer og sådan noget, men lige nu her, der må I finde jer i det. Lige nu der kører jeg ikke med nogen texture pack, så det er også noget, jeg gerne vil høre jer om jeg skal køre med en texture pack, eller om jeg bare skal køre med Minecraft Sign her. Hvis det er, at jeg skal køre med en, så må I da gerne komme med en eller anden idé til, hvad det kan være for en. Så jeg ved ikke helt, om jeg vil lave tutorials, eller om jeg vil lave let's play, så det vil jeg egentlig også lade jer bestemme lidt. Jeg kan lave både tutorials med mods, og jeg kan også lave det med plugins til bucket server, og jeg kan også godt vise, hvordan jeg sætter en bucket server op, hvis det er det, I gerne vil. Jeg kan kun vise jer det, hvis det er, at I bruger Amatchi, eller kan I bruge det. Det er et gratis program, så det skulle vel ikke være det allerstørste problem, hvis det endelig kommer dertil. Ja. Det var vel egentlig sådan lidt det. I kan se der, at der kommer alle de der ting med, at jeg ikke har lavet dem før og sådan noget. Og bare rolig, jeg har spillet Minecraft. Jeg har spillet det i 2-3 måneder nu. Men jeg har valgt at slette min .minecraft-fil, for at jeg ikke skulle have nogen mods eller noget installeret til jer. Så jeg vil lidt lade jer bestemme, om jeg skal køre med noget modsværk. Jeg har kørt med noget Better Than Wolves mode. Undskyld, hvis det ikke gav udtalt helt rigtigt, men jeg er hammer elendig til engelsk. Så det er nok min værste fejl, også derfor jeg laver dem på dansk. Plus at jeg så bedst kan lide danske videoer selv. Nå. Jamen, kom med en masse kommentarer til det her, og som sagt, ris og ros, jeg elsker ros, men selvfølgelig også, hvis der er noget, der ikke er godt eller noget, så skal det også frem. For det er jo meningen, at det skal være godt for jer dem her, så det er meningen, det er jer, der ser det, og ikke mig, der bare skal hygge mig med at lave dem. Selvom det nu også er en stor del af det for mig.
Ja, hvad er der sådan ellers lige, at jeg kan komme ind på? Jeg har min egen byggestil. Jeg er ikke... Der er nogle ting i Minecraft, jeg ikke kender til. Jeg har først lige fundet ud af nu her, at man kunne bruge shift til at gå, så man ikke gik ud over store kanter. Nu kan I se, at jeg går ud her, og så kan jeg faktisk ikke falde ned. Det har jeg ikke kendt til før, så jeg har været enormt langsom til at bygge nogle ting, og så nu skal jeg gå ind og bygge op i højde og det. Og jeg har også måtte snyde lidt med et flymod, som jeg også vil komme. Jeg vil nok lave en tutorial med det nu her, fordi det er noget utrolig mange bruger. Min video, de vil som regel være i 1080p. Jeg ved ikke helt, om jeg vil lave min let's play video til bare 780p i stedet for. 720p i stedet for. Da det er, at det ikke er nødvendigt at have den allerbedste grafik, som Minecraft i forvejen ikke er kendt for jo. Men hvis jeg laver tutorial eller sådan noget, så vil jeg helt klart lave den i 1080p, da det giver den bedste grafik, og det giver det også bedst, så I kan læse min tekst og sådan noget. Ej, græsker, de er gode. I vil opdage, når I ser min video og sådan noget, at jeg hugger utrolig meget træ. Men det er simpelthen, fordi jeg ikke godt kan lide træ og bygge i det. Det er et dejligt materiale, det er et kønt materiale, og det er et effektivt materiale. Pis. Nå. I vil også opleve, at det er vanligt, det tror jeg. Alle, der laver Minecraft-videoer, vil gøre en gang imellem, men jeg vil da, så vidt det er muligt, for mig at lade være med at gøre det. Det er der jo selvfølgelig er nogen, der ikke bryder sig om de ord. Men det kan jeg sgu ikke undgå at se. Nu gør det jeg det ikke. Ja. Jeg kan godt lide, at tingene de er rigtig praktiske, når jeg bygger det. Men jeg elsker så sandelig også, hvis det er, at de er kønne. Hvis det er en ting, ikke er kønne, så kan jeg sagtens finde på bare at sidde og rydde det hele igen, selvom jeg har brugt flere timer på at lave det. Jeg bruger programmet Doctorplanner til at lave nogle af mine bygninger og sådan noget. Så det vil jeg måske også lave en tutorial om, hvis der er nogen af jer, der ønsker at se det. Man kan faktisk lave nogle rigtig fede kreationer med det, men det er ikke nødvendigt. Man kan sagtens spille uden det. Og også mange af mine bygninger bliver heller ikke lavet i. Det er mere, hvis det er større bygninger og sådan noget. Men det er egentlig et rigtig godt program, hvis det er, at man skal i gang med det. Til gengæld så er det rimelig svært at installere, hvis det er, at man ikke er vant til at installere mange ting og sådan noget, som jeg ikke helt klart er. Men det vil I nok opdage på et tidspunkt. Jeg tror faktisk, at jeg vil stoppe videoen sådan lidt her. Jeg vil så lige sige, at jeg beklager for lagget igen, og jeg beklager også, hvis min stemme den lyder ret så underlig. Men som sagt, jeg er teenager, og min stemme er også i overgang, så... Men det vil da nok blive bedre i gennem årene, vil jeg da forfandelig op på. Så vil jeg sige, så er det noget galt med mig. Nå, jamen tak for den her gang. Subscribe, hvis I vil. Som sagt, og giv den thumbs up, hvis I vil. Jeg vil også lige reklamere for tre andre Minecraft-kanaler på dansk. Den ene af dem, som jeg foretrækker bedst selv, hvis jeg ser tutorial, altså sådan noget, det er Kallemand 812. Og så er der så, hvis man gerne vil se nogle let's play video inden for en server, hvor man ser mange store kreationer og sådan noget, så vil jeg gerne anbefale Minecraft-kanalen. Og vil man gerne se let's play, jamen så vil jeg gerne anbefale F4N3. Jeg vil linke til alle deres kanaler her under videoen, så tjek dem derind. Eller slået og røv. Tjek dem ud, og hej hej. Vi ses nok på et andet tidspunkt.